Vi skal fornuftigt ud, vi skal bare huske at tænke os om nu. Får vi målet til 4, så er kampen slut, ikke? Så det gælder om nu, det er simpelthen bare at sørge for, at de ikke får det mål. Får de et mål til 3-2, så bliver de jo endnu mere tændt. Mikkel, tænk dig nu om. Bliv tilbage, ikke? Brug dine kræfter dernede. Mathias, du er blevet tilbage. Og i det hele taget, de fire i bagkæden. Bliv der. Spil rundt med den. Vi er stadigvæk i overtal i cirka 5-6 minutter mere. Lad os se, om vi kan få presset på derinde. Oscar, jeg har været efter dig, godt. Lad være med at lave den der. Og du laver heller ikke frisparket. Så følg med manden eller et eller andet. Men det er dig selv, der stempler op på ham der. Og så tager du ham simpelthen. Nu heldigvis stadig samler ham op længere ned, ikke? Men se, om vi kan få lidt mere organisation på den der. Og får I en bold, ved ikke ved, hvad I skal gøre med, så sender I den efter vores højre kant. Ved at han spiller mod en mand, der har lavet en læger derovre, ikke? Han kan nemt komme rundt om ham. Hvor vi over på vores venstre side, der har de ham her. Ja, det er Hofte derovre. Det er over ved Patrick. Deres bedste spillere ligger på hver side. Derovre. I slår det over på Patrick, de har byttet side. Ja. Nå, har de byttet side nu? Det havde jeg ikke engang set så. Men så gør vi bare det. Så bytter vi en tur rundt. Så ligger du derovre på, så ligger du derovre på venstre. Ja, så bytter de med. Så bytter I. Så må vi se, om de bytter med. Det gør de. Okay. Jamen, det må vi se, om de gør. Lad os prøve bare, Vias. Byt med Patrick på kanten, ikke? Og Oliver, lad os prøve, det ikke bliver lidt for fint nogle gange, ikke? Lige gutter. Og Christian, du skal have suget boldene noget bedre til dig.